Nå, kan vi spille lidt op. Hallo, hvad laver du? Jeg skal jo have dit hoved. Det er tosset som dig. Ja. Nej. Jo, eller? Det kan stoppe. Han er bestemt lidt tom. Nå. I forhold til dig. Så kan du også lige komme med mig her. Og så skal vi zoome endnu mere ud. Thank you.
Det var jeg her. Jeg har sagt, at jeg var mange gange, at jeg skulle tænke, at jeg var mange gange. Det tænker jeg. Det må man sige.
Ja, så har vi spillet sammen alle sammen. Det har vi. Så nu rigtig godt med, mine damer og herrer. Ja, tak. Der er mange gode vers i. Og vi tager en lille skål efter fire vers. Ja. Er vi klar? Ja. I dag vi samlet er til fest. Vi krydder hjem i fejre. For ridder der går, der er der bedste fest. Hvor stille sænke lejre. Nu fejres der en fest. Så klokken den bliver mange. Men vi kan alle sove her. Vi tager mange gange. For det jo er en god idé. Og ja, det kan fortjene. Og søg mig til det kan I se. Hvad er der hen i vente. Hvor 20 år er gået, ja årene er fløjet. Men I to har det meget godt, og virker meget fornøjet. En dejlig søn I også har, at frem i livet kommer. Til bare var en dag er klar, hvor det vi står på trommer. Ja, mange glæder kan I få, og når I holder sammen. Og mange rejser kommer på, i golferne er varme. I spænkerne kammer sjældt, i jubel var I andet. Tyrkiet topper det var sygt, for der var godt i. Men I er kommet vidt omkring, en tur til Østrig venter. Med godt føler I står på spring, I bolden selv skal hente. Skål! Vi sætter sådan her en lille smule op, så kan herren i hvert fald bedre synge det. I formen kunne holde sig, han hjemme i det slider. Hvad skal jeg nok kunne, hvor han er sig? Jeg kunne have stærke sider.
så han med banér, han havde traktorkører. I køkkenet man håndser, i bryderne han rører. En travle hjem i altid var, når trakten hjem så vinder. Ja, så han burde jo med det klar, han giver dig gamle kinder. Og fisk i haven har I to, og de er meget store. Se hvad I haven kan give ro, og fisk er også gode. Og skål! Jeres lille hund I holder af, med den går Jan I ture. Hun navnet bedst for løn den dag, det er ikke kurs og uger. For blandt I er jeg hundens navn, jeg kunne han mener den død. Og det som vagt hun gør, I elsker den jo begge. Og ja, de kommer tit forbi, hvor så stort de tanker. Mens hjemmet sidder kort fordi, han på sin stol jo passer. Nu står til lykke I skal få, vi glasset nu vil tage. Og I skal jeg et godt med blå i alle jeres dage. Skal være vores sølvpart til lærer, hurra! Og dette skal være vores sølvpart til lærer, hurra! Og skam for den, som ikke vores sølvpart skål vil drikke. Hurra, hurra, den skål for bravo, hurra! Bravo, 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 bravissimo! Bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo. Bravo, bravo, bravissimo. De skal leve, de skal leve, de skal leve. Høj, hurra, hurra, hurra. Den skål, den var bra. De skal leve, de skal leve, de skal leve. Det var det lige der.
Yeah.
Det er ikke så langt det. Det er ikke så langt det.
op til tredje gang. Jeg tror, det er syvende gang. Jo, det er så sagt. Ja, det må man gerne. Det må vi gerne. Ja, det er ikke for længe. Jo, jo. Hun rykker fast. Altså, jeg tager mig fra. Ej, husk at stille fiskeskiven der. Jeg var for nærmest. Så så man også, at jeg har været. Ej, det var Det er jo presset nok, at børnebørnene kommer og sagde, at jeg kan huske, at jeg tog fødselsdag, hvor vi havde været sammen.
Ja, det er det. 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 Ja, det er det.
Det er fordi, jeg skal ikke forstyrre
det var, at jeg røg lige rundt om hjørnet, så røg jeg baglule sgu af vandvognen. Nej, det er ikke rigtigt. Men det kan jeg godt se, det er ikke så heldigt. Jeg troede faktisk, at jeg var et boldklub, men nu kan jeg godt se, at der er for mange old boys som med. Hold kæft, dig kender jeg sgu da. Det siger jeg bare jo. Ved du, hvad vi to vi har? Vi har nok med bajer ned på Dølle Fjell i musehest og krammarker. Hold kæft, de gamle heste handler, mand. Du skal ikke gå i gang med mere, du kan klare mig, så du kan bare blive sød. Ej, men sidste gang jeg mødte ham, der var han på jagt efter to unge hopper. Han kan godt skide blandt sportsøger, så han kan godt blive livlig. Ej, men jeg siger lige tillykke, og så er jeg den der lød igen. Nu ved jeg ikke lige, hvad det er, vi har gang i. Nu kommer på dig her, eller hvad? Nej, nej. Er det bare med det, at du ser så lykkelig ud, og han er lige derinde, der er på anden opgang. Ej, jeg vil godt lige sige til Lykke, hvor var det, vi havde gang i, sagde I? Okay, hvor sidder de hængen så? Det er det der. Og hvor er det? Det er ham der. Ja, okay, hvorfor sidder ikke ved siden af hinanden? Fordi vi bytter pladser. Ja. Ja. Ved du hvad, undskyld jeg, fordi jeg siger bare rigtig hjerteligt tillykke. Og så kommer jeg herover, og jeg siger rigtig hjerteligt tillykke. Hold kæft, hvor er du klap, mand. Du kan også lade, at jeg bruger rumkontrollerer, der ligger simpelthen så meget. Ja, der klappede du igen dernede, der. Måske bare,
bunden af en spand, når bare man kigger langt nok ned, ikke? Og nu står der her simpelthen. Jeg står simpelthen her, jeg er kommet til sølvbrunner ved det. Jeg kan godt forstå det, Svidu. Det er ikke for kønt, det vi har skrevet om jer. Men jeg tænker, nu har jeg sunget en sang og tjent en pilsner. Så nu kan vi jo godt fortsætte med at synge. Den tager vi lige en gang til. Nu fortsætter vi med at synge! Om det er jer to eller gæster. Ej, jeg var lige rundt i køkkenet. Der er gratis mad. Det er min julemad. Det er også derfor, du er kommet i dag. Du har også fået lidt vækstrapper, ligesom jeg har.